Brian, vil du ikke fortælle, hvad det er, der skete her i går aftes og i nat? Ja, altså i nat opdagede jeg jo på vores overvågning, at vores hundgiraf Dumilla havde fået en kalv, og det har jo været længe ventet, så det var ikke nogen stor overraskelse, men det var dejligt at se, og jeg kunne bare konstatere, at alt så fint ud, og gjorde så ikke rigtig yderligere før her til morgen, hvor jeg så kommer ind og får hilst på den. Ja. Så det var fint. Og hvordan ser det ud, da du kommer ind? Det så fint ud, den stod op, og jeg havde allerede til morgen kigget lidt på overvågningen igen, og kunne se, at den havde didet, så jeg var rimelig fortrøstningsfuld om, at alt ville være, som det skulle være. Så det var det også. Vi har været inde nu og fået den chippet og tjekket og sundhedstjekket og set, at alt er, som det skal være. Og det er det, så der er ikke rigtig noget umiddelbart at bekymre sig om. Den er sund og rask og virker helt, som den skal være. Og er der noget sådan særligt, I holder øje med de næste stykke tid? Ja, altså vi holder lidt øje med noget navlebrok, fordi de har den her åbning hernede, og den kan godt, når de ligger ned, så kan man godt få lidt skidt og lidt snavs ind, så det kan godt gå lidt infektion i det, så det holder vi øje med, men umiddelbart er det ikke noget, der, det plejer ikke at være et problem, men det er sådan noget, vi går med og tjekker op, at det ikke hæver op og sådan noget, så får vi tilset det, hvis det bliver aktuelt. De går nu hver for sig, og moren går herinde med den lille nye han. Men hvornår skal han møde de andre giraffer? Jamen, de har mødt hinanden, fordi jeg kunne se hinanden igennem trammerne. Men senere så åbner jeg jo op, så de kan komme helt tæt på og snuse og kigge og være helt tæt på den. Og det går der lige et par dage med. De skal lige have knyttet sådan en modbinding, hvor han begynder at die. Men vores gæster kan se ham allerede? De kan se ham nu. Det kan godt være, at jeg flytter lidt rundt på dem, men den kommer til at være inde i hvert fald hele dagen i dag, og nok også en stor del af i morgen. Og når den er ude, vil det kun være meget kort tid her i starten. Så. Perfekt. Mm.